Der er den. Ananas på pizza eller ej? Glem det. Nix. Ej, det tænker jeg heller ikke. Man sætter ikke frugt på pizza. Nej. Eller grøntsager, vel? Nej, heller ikke det. Det sætter du ikke på noget? Nej. Nå. Skal du have hjælp, eller? Bulldogs eller chihuahua? Jeg er ikke så meget til hunden, der går i stykker, hvis man klapper dem, så jeg vil nok tage en bulldog. Du har ikke så meget valg, ved jeg jo. Nej, bulldog. Det er bare at følge med. Ja. Ja, jeg tror også, jeg råber en bulldog. Tag en tæppe, siger jeg. Jeg er bare savl over det hele. Minder lidt om mig selv, jo. Perfekt. Og lidt småfed. Sommer eller vinter? Der er vist ikke om mig i roffel. Sommer? Ja, sommer. Vægttræning eller cardio? Kan vi ikke lade mig? Hvor den tredje? Hvor sofa-tid? Jeg tager i hvert fald vægttræning. Jeg tager også vægttræning. Tager jo begge. Ja, smøgen, mand. Øl eller cider? Cider. Cider? Eller også, som vi kalder det, trussebenzin. Den øl på sider. Kan man sige sider? Sider. Men sider kan også være godt, men jeg vil hellere have øl. Ja, jeg er også en øl, mand. Ja, øl. Ja. Kom her. Ja, sorry. Jeg kan godt køre den her. Skal så man kan læse. Oh, Jannik, der har vi en god... Ja, det er med til jer, ja. Burger King eller McDonald's? Jeg er ikke så meget til nogle af delene, men det må vel være Mac'en så, hvis det sådan skal være. Look. Så bliver der fyre raketter af nu. Mac'en. Ja, Mac'en, det må jeg også få. Ja, klassikeren. Hvad svarer du egentlig? Så jeg tager også Mac'en. Skal jeg være en gang imellem. Opvask eller tøjvask? Og så kunne man måske spurgt damerne. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, jeg blander mig ikke i sådan noget. Så er der mig, der gør begge dele. Ja. Opvask. Det kan man godt smide ingen. Det er begge to 30, det skal jeg gøre. Ja. Nå. Godt arbejde. Det var det. Tak. Fint.